Hej, velkommen til vores matematikvideo. Vi vil forklare den eksponentielle funktion og topunktsformlen. Vi starter med den eksponentielle funktion, og forskriften den, det lyder sådan her. F af x i lige med b gange a i x, hvor b det er begyndelsesværdien, værdi, sådan, og a det er fremskrivningsfaktoren, ja, og så x det er den uafhængige variabel. Ja, så har han lige hurtigt. Yes, så de eksponentielle funktioner ud fra 2 punkter. Jeg vil altså sige, at hvis vi har en eksponentiel funktion her, cirka noget eller det her, vil den se ud. Og vi så har 2 punkter på den her graf, som hedder x1, den har vi hernede. Og så har vi x1 og y1 hernede. Og så er det x2 og y2 vi har heroppe. Så kan vi altså ud fra de her 2 punkter finde ud af, hvad a og b-værdien i vores funktion her, eller vores forskrift for den eksponentielle funktion er. Så vi kan ligesom beregne begyndelsesværdien og fremskrivningsfaktoren ud fra 2 punkter. Det kan vi gøre via topunktsformlen, som lyder på, at vi skal det herud hurtigt, at hvis vi skal finde a, så kan vi bruge den formel, der hedder x2 minus x1 over y2 y1. Sådan der kan vi bruge til at beregne og b kan vi så finde ud af via denne formel, der hedder y1 over a opløftet i x1. Vi kan også bruge y2 opløftet i a x2. Hvis det er lidt lige meget, vi kan bruge dem begge. Men i det her bevis, der går jeg bare lige udgangspunkt i y1 opløftet, over a opløftet i x1. Men vi kan ligesom se, at vi skal bruge a-værdien for at udregne b-værdien. Så vi kan starte med at lave beviset for a-værdien. Ja. Og ud fra, jeg tager den igen, ud fra den her, som vi havde før med x1 og y1 og x2 og y2, så kan vi beregne, at vi ligesom kan, altså ud fra den her, der kan vi fremstille 2 sætninger, som vi kan se her. Så kan vi ligesom putte vores kendte værdier i den forstand ind i den funktionsforskrift. Så vi kan sige, at y1, det er vores ene sætning her. Så y1, det skal give b gange a opløftet i x1. Og det ene er det samme næsten hernede, hvor det bare er y2 b gange a opløftet i x2. Det vi så kan gøre for ligesom at regne det ud, eller lave beviset, det er, at vi kan dividere de her 2 med hinanden. Så det hedder y2 opløftet i y1, hvilket så giver b gange a opløftet i x2 over b gange a opløftet i x1. Og vi kan hurtigt se her, at vi ligesom kan konkludere, at at b går ligesom ud med hinanden her. Så vi har faktisk stående, at y2 over y1 er lige med a x2 over a x1. Sådan der. Og nu har vi en potensregneregel, som siger, at når vi dividerer med det samme, det vi får kort til at være a, og så fordi det er division, så kan vi ligesom sige minus heroppe i potenserne bare, så vi siger x2 minus x1. Så alt i alt, så har vi indtil videre, at y2, dårligt skrevet, at y2 over y1 er lige med a x2 minus x1. Og for at vi skal ligesom isolere a,
I det vi skal isolere A, så kan vi finde roden af det her. Så det er egentlig bare at sige, jeg kører den lige herop. Så det er egentlig bare at sige y2, og det skal vi selvfølgelig gøre på begge sider. Jeg finder roden. Så vi siger y2, boom, og så fordi vi skal finde roden, det er faktisk bare den her, vi finder roden, eller det er vores rod. Så vi siger x2 minus x1 herop. Det er det samme som, roden af x2 minus x1 over a x2 minus x1. Og de her to, de går ligesom ud med hinanden i den her scenarie. Så faktisk så har vi bare stående, at at det er a i lige med den her formel, som vi også har fået at vide her. Så det er faktisk vores bevis for, at Nu vil jeg vise beviset for B. Vi har den her fra før. A. Det er ikke rigtigt. B. Gange A i x1. Og det vi så skal gøre, det er, at vi skal få B til at stå alene, altså isolere B. Det gør vi ved at dividere med A x1 på begge sider. Når vi så har gjort det, så står vi så tilbage med, at y1 divideret med ax første i lige med b. Og grund til, at b står alene, det er fordi man så har fået dem til at gå ud med hinanden. Og nu står der så det her. Og det er så beviset fra b.